Hej allesammen. Nu er jeg på vej til psykiater. Og min far han kommer senere, og så skal vi lige finde et redigeringsprogram. Nu har jeg lige været til psykiater, og nu er vi ude at handle, og det er lidt akavet, men jeg tager det med ikke frem. Nu er vi færdige med at handle. Nu er vi på vej ud for at gå en tur. Siden jeg ikke har opdateret så meget, så har jeg lige spist noget frokost. Salat, og vi har været oppe at handle, men det har jeg jo filmet. Og så har jeg hæklet lidt og solet mig lidt, og jeg bliver ved med at være skide hvid. Det er skide irriterende. Nu er vi nede ved Nakke Andedammen. Og der er simpelthen så smukt, og en masse svaner og ænder. Nu sidder jeg og ser familien fra Bryggen. Så ja, det er hyggeligt. Så kommer min dejlige far. Og I får ham at se på min vlog, så ja. Og det her, det er dagens outfit. Sådan ikke noget specielt. Det er en kjole fra Nelly.com, tror jeg. Så ja. Nu er min dejlige daddy kommet. Hej daddy. Okay, det var ligesom det fra den her vlog. Jeg håber, I kunne lide den. Og så ses vi igen i min næste vlog.